Okay. Du kan tage min blue chip alligevel. Du har min blue chip. Jeg har taget den. Tag military vesten, Alex. Den er bedre end den vest, du har lige nu. Nå ja, det er den har mere durability. Hvor er der en transmitter i nærheden af her? Der er en transmitter der, hvis vi virkelig har lyst. Nej! Jeg har ude fucking død. Stinus løb den. Nej, Stinus er faktisk en hund. Stinus skal bare reportes for det der. Jeg havde 7. Jeg fucking nadede mig selv! Jeg troede det var en fucking fuck! Du nadede dig selv? No way. Jeg reporter dig lige nu. Jeg reporter dig faktisk lige nu. Stinus, er der nogen i nærheden af dig? Nej. Jeg har reportet dig nu. Jeg har reportet Stinus. What the fuck var det der, Stinus? Kan du så lige klippe det der? Jeg skal sige, Alex skal se, hvor du var der. Nej, ikke engang prøv på det, Alex. Skudt på. Ja, Stinus han lidt suicide for sjov. Jeg har straight up ikke noget. Jeg kan ikke redde dig. Nej, jeg skal heller ikke redde dig selv længere. Jeg skal aldrig være hoppet derned. Jeg kan ikke redde dig. Jeg tager en svømmetur. Vi ses. Kan man ikke du skal under vandet. Hvordan diver